Ej, kan I så holde op? Gå! Ej da, Laurits. Nu skal jeg altså lade være med alt det der renderi. Det ved I godt, I ikke må herinde, ikke? Laurits, ikke der. Hvis du skal op og kigge, så går du hen på bænken, ikke også? Og så skal I stå stille. I to ballade med jer. I gjorde lige det, I ikke måtte, ikke også? Fordi hestene kan jo ikke se, at de kan bare høre et eller andet, der løber dernede. Og så tænker de, det er nok farligt. Så prøv lige at flytte jeres små hoveder. Hvad siger du? Det er hende, der sidder til højre. Hende, der sidder ud til den væk fra os, Valter. Hende, der sidder længst væk fra os. Og hun, den anden, hun skriver. Så venter lige. Den der lange hår, ikke hende, der har sådan et krøller her. Hende, der står tættest på døren. Ja, det er hende. Er det rigtig lav? Er det rigtig Karen? Er det rigtig hende, der sidder tættest på døren, der er den rigtige? Ja, det er rigtigt. Ser du ikke, at den, der sidder længst ude fra døren, der er den rigtige dommer? Altså, hvis I snakker om døren til dommertårnet, så er det hende, der sidder tættest på døren, der er den rigtige dommer. Ja, det er den rigtige. Ja. Hende, der skriver. I kan også se, der er en trappe ned, ikke også? Ja. Men her skal vi hjem til mig. Det skal vi, når Laura hun er færdig her lige om lidt her. Laura, lad være med at hænge ud over. Hvor meget skal hun gøre det? Lige nogle minutter endnu. Hvorfor snakker de så meget, dem der sidder der? Det er fordi, det er veninder. Hun er god. Ja, det synes jeg også. Det var godt, hun valgte det. Vil du så holde op, din lille frækkert, Laurits? Det gør du ikke. Du generer hende jo, Laurits. Vil du gerne have, at hun ikke vinder? Så må I godt klappe.